Der bliver vi. Ja, det er et godt sted. Ja, ikke? Men Hvordan gør det? Så er det tabt. det er ikke gør nu. Jo, du sætter en bro der, så har du en start. Nej, det er lige meget. Nej, jeg har tabt den der. Nej. Det er overbevist om. Ja, det er skide godt. Ja, det er tabt. Så kan vi måske på den der. Hvordan gør jeg det? Men så laver Jo, sæt. Prøv lige at køre den videre. Sæt ind imellem. Jo, du kan sagtens. Ind imellem. Yes, ind imellem. Jo, fordi vi har jo stadigvæk 2 valgmuligheder her. Så jeg må gerne Og så ned der. Nej, okay, du bliver nødt til at sætte den her. Så bliver du nødt til at hoppe 2 frem. Så bliver du nødt til at lave sådan en bro. Og det kan du kun... Den der. Jeg bliver nødt til Hvis vi sætter den den der. der, så kan han Og så lukker han. Jamen så... så bliver jeg nødt til at... Ikke den der, du bliver nødt til at komme ud. Jeg kan tage den der. Nej, hvis du bliver nødt til... Jamen, er du ved at lukke ham nu, eller er du ved at selv at køre frem? Hvis jeg tager den her, så lukker jeg i hvert fald ham her. Så prøv at gøre det. Hvis jeg bliver ved med at lukke ham, så må jeg jo vinde. Ja, du bliver nødt til at... Du bliver nødt til at lukke ham ind, fordi han har en bro nede der, det kan du ikke lukke nu. Så Så tager jeg den op der, ja. Så er der en bro der. Ja, og så bliver du nødt til at lukke hernede. Nej. Du Hvorfor han gør det? skal ikke til... Hvis jeg tager den der, så tager han den der. Ja, og så har han vundet. Ja. Har han vundet? Nej, Ja, du bliver nødt til her. Du bliver nødt til at... Jeg tager den der. Så tager han den der. Du bliver nødt til at tage den der nede. hvis vi sætter en der, så har vi lukket ham. Og så lukker du ham ned der, ja. Og så har du en bro, du har fucking næsten vundet. Og så kører han bare den her. Den her, den er ikke sikker, er den? Og jeg skal derover. Men du har en linje derfra. Den der. Så sæt en der. Skal jeg ikke se den her? Nå. Jeg har den nu. Jo, Nej, han havde ikke. der tabte jeg. Taber jeg nu. Nu skal jeg se. Nej, han lukker dig totalt af nu. Nej, prøv lige at lukke den. Hvis du sætter den. Nej, prøv lige at se, hvis du sætter den dernede, ikke? Den her? Nej, jeg skal tage den der. Hvis jeg tager den her, Ja, så lukker han dig af. Så lukker han dig så totalt tager af. han den der. Ja, så er du lukket Så af. tager den her. Så tager han den, så har jeg tabt. Så du ved. Men han er totalt lukket af med de her 3. Fuck, han er en taber. Ja. Den er bare godt. Så er bare en der. Hvis jeg tager en her. Du har tabt. Du kan ikke vinde. Han har lukket hele. Jeg kan nok det hele med 3. Hvorfor kan man ikke gå et træk tilbage? Nej, han har lukket alt. Hvis jeg tager den der. Ja, prøv det. Det bliver nødt til. Ja, der har han bro. Der var en bro hele vejen. Hvad fanden foregår der? Nej. Hvordan? Hold kæft, mand. Han slog mig af med 3 træk. Han laver en ny bro. Kan man lave en... Okay. Det er min computer. Nu er det mig. Ja, det skal jeg fandme hjem og spille mod min far. Jeg vil hellere spille mod min far. Jeg vil hellere spille mod Anne. Anne hun er blevet god. Hun er ikke bedre end computer. Der tabte vi. Det kan jeg ikke tro. Nu skal du bare sætte der. Okay, han vil gerne den der, så nu prøver vi at bruge hans taktik. Så har vi... Med at lukke ham. Du, det har jeg prøvet, det virker ikke, når man bruger hans taktik. Jo, nu skal du bare sætte den der. Jo, vi fortsætter bare med at lukke ham. Vi fortsætter med at lukke ham for evigt. Så luk ind imellem der. Det er perfekt. Vi er ved at vinde. Ja, det er han. Så vinder han lige om lidt. Han vinder lige om lidt. Ja, nej, du bliver nødt til at komme ind og lukke. Men så... Nej, du bliver nødt til at gå ind og den her... Nej, jeg er ikke ved den der. Jo. Ja. Nej, fordi hvis du sætter den der, nej, så sætter bare sæt en der. Nej, jeg skal lige vundet på øvet. Ja, det er fint. Nej, har I ondt? Så skal du lukke den der. Det er jo bedre lige Thijs reaktion. Ja. Okay, det skal vi have filmet, hvor vi vinder. Luk den der. Ej, jo, vi finder det ikke. Så tabte vi. Nej. Gør vi ikke det? Vi vandt, Thijs. Nej, vinder vi. Nej. Ja, nej, der tabte vi. Ja. Du bliver nødt til at bygge op af dig. Så bliver jeg nødt til at... Jamen, så har han vundet. Nej, hvad sker der så? Nå, så er jeg også Nej, vent. Vi er stadig nogen. Jamen, det er mig, der spiller. Nej, du skal ikke derind. Du skal ikke derind. Vi bliver nødt til at køre Du bliver nødt til at lukke ham. Nej, ja, den der skal du lukke. så taber vi. Ja, den der skal du lukke. Vi bliver nødt til at lukke her. Den behøver du ikke lukke. Den er vi lige. Jo, det er fordi ellers får den brug.
Den skal du også lukke. Ja, ikke? Jo, og den skal stadig lukke. Ja, det bliver nødt til. Og så vinder vi. Så lukker du derned. Så den der. Yes! Nej, må jeg se? Der var det sindssygt. Du kan se den der. Okay.